Der ligger rigtig mange mandetimer i det her med at lave løn. Og ved at de så stempler ind på de opgaver, de egentlig er dedikeret herinde for kontoret, som vi har oprettet, så kører lønnen egentlig automatisk. En af problemstillingerne inden for transportbranchen, eller særligt de små og mellemstore, de har en hel del manuelt arbejde med at forsøge at lave eller udarbejde løngrundlag til deres medarbejdere. Når vi har fat i en medarbejders tidsregistrering, uanset om de sidder i en bil, eller de stempler ind om morgenen og fortæller, at de er ankommet og går i gang med at lave deres arbejde, så kan vi afhængig af, hvilken aftale arbejdsgiveren har med sine medarbejdere, bruge hele den her automatiske tidsregistrering til efterfølgende at beregne løngrundlaget. Og det har vi lagt ind i Tresolo og sagt, at vi skal reducere risikoen for, at der er fejl, og vi skal medvirke og sikre, at medarbejderen altid netop kan stemple ind og stemple ud af sit arbejde. Og på det grundlag hjælpe dem på kontoret med at sige, at de mødte klokken der, de gik hjem klokken der, ergo så er aftalegrundlaget betyder, at de har så mange timer af den slags og så mange timer af den slags. Det her med at kan trække ruter over i systemet, sådan at chaufføren egentlig, uanset hvilken kunde det er, kan logge ind på hans adgang og så se, okay, fint nok, jamen det er den her kunde, jeg skal køre for i dag. Det er det her turen hedder, jeg skal, til Skive og den vej opover. Eller jeg skal til Aarhus og videre til Aalborg. Så har han egentlig det inde i Tresolo, og så er det egentlig lige meget, om det er kunde A, B, C eller D, at han kører for. Nu er det meget taknemmeligt, at vi sidder i en bil, fordi de har et førerkort, og der skal et førerkort i, før de må køre, og sådan nogle ting. Det vil sige, at vi ved, hvornår bilen den starter, hvornår den kører, og alle sådan ting. Og ud fra det kunne man principielt set godt sige, at det var løngrundlag. Det må man ikke ifølge overenskomsterne. Der skal man skille tidsregistreringen ad og arbejde ad for sig. Og det vi så i Tresolo har sagt, jamen det er heldigvis sådan, at vi som arbejdsgiver må lederfordele arbejdet. Så når nu Jens Ole stempler ind om morgenen, så må vi gerne byde ham velkommen og sige, dejligt du mødte på arbejde, Jens Ole, hvad skal du lave? Og det skal han så tage stilling til. Så i vores app har han muligheden for at stemple ind og bliver mødt af en velkomsthilsen, og så skal han så fortælle, hvad han vil lave. Hvis ikke han vælger noget, så har han jo så heller ikke mødt på arbejde. For det eneste arbejdsgiver siger, at du må gerne være på arbejde, du skal bare fortælle mig, hvad du laver. Når vi gør det på den måde, at vi helt automatisk tager hensyn til, at medarbejderen selv kan fortælle mig, hvad det er, han egentlig skal gå i gang med at lave og udføre, så kan vi også begynde at sikre eller synliggøre tidsregistreringen.